Hej og velkommen til Shanes julekalender. Det er 9. december. Og alt er fred og ro og idyll i langt borte i Vinterbakke Glimmerdalen. Vennerne de sidder og hører på røverhistorier fra Pengemanden. Han låner lige Pølses toilet, fordi selv pingviner skal også lave pølser. Så mens han sidder der, så fortæller han røverhistorier fra de 7 hav og om alle de spioner, der findes derude. Men han skal jo også have sit eget hus, ligesom de andre. Så vi skal bygge en iglo til pingvinen. Ja, det er sådan nogle huse, som pingviner bor i. Kom med mig over, så bygger vi. Når man skal bygge en iglo, så skal man bruge en hel skål fyldt med sukkerknaller og noget hvid pap, sådan et lille telys med batteri i, og en piberenser af en slags. Husk nu, at det eneste, der er vigtigt her, det er sukkerknaller. Man har ikke sukkerknaller, så brug noget andet. Man behøver ikke have nøjagtigt det, jeg har. Det eneste, man behøver, det er at bruge sin fantasi. Ja, man skal bruge sin f***ing fantasi, råber Pølse. Og så kigger Sukkerpiger, hun kigger på mig helt træt. Og jeg er enig med dig, Sukkerpiger. Man må ikke bande, man må ikke sige grimme ord. Og især ikke i julen, fordi så bliver der ikke jul. Se. Det skal være en fin iglo. Igloer, de er runde og lavet af sne-is, firkantede klumper. Og det er sukkerknaller perfekte til. Pingman, han har aldrig haft et rigtigt hjem. Så han glæder sig vildt. Det bliver herre sejt, siger han. Det bliver bare super. Det bliver sådan rigtig super. Altså super mere, end det nogensinde har været super, råber han. Og så står han helt op på den øverste bakke i langt borte Vinterbakke Glimmerdalen og spejder. Kigger ud over havet. Hvad er det, du kigger efter, spørger Ruskum Snusk. Julespioner. Der er julespioner overalt. De kommer, når man mindst venter det. Det kommer for at stjæle julepakkerne. Det kommer for at klemme på dem og kigge, hvad der er. Og det ødelægger fuldstændig julen, og jeg kan simpelthen ikke lide det, siger han. Slap af. Der sker ikke noget her. Det eneste vilde, der sker her, det er, at Pølse bander og glemmer at slå brættet ned, når han har været på toilettet. Fordi så bliver Sukkerpiger eddermame rasende. Hvad er du for en egentlig, siger Pingman så til Ruskum Snusk. Han har aldrig set sådan en. Jamen, jeg er en nisse, siger Ruskum Snusk. Så griner Pingman, og Pølse griner, og Sukkerpiger griner også. Du er da ikke nogen nisse. Jo, jeg er. Det passer altså. Nej, du er da bare sådan en Ruskum Snusk, som ligger under folks senge eller om bag skabet, hvis man ikke får gjort ordentligt rent inden jul. Nej, jeg er ej, siger Ruskum Snusk. Så går han ind til sig selv og kigger noget fjernsyn. Nogle gange skal man også bare være lidt i fred. Han gider ikke de andre, når de er dumme og driller. Det var ikke sådan ment, råber de efter ham. Kom nu ud igen og leg. Skal vi ikke kælke? Nej, de kælke fungerer ikke. Shane, han har f***ing bygget dem svag, siger Pølse. Både Sukkerpiger og jeg, vi er ved at være trætte nu. Det går altså ikke. Jeg gider ikke have sådan et sprog her, når vi skal hygge os. Så gider vi kun, at det skal være hyggeligt. Kan I se, det begynder at blive en iglo? Det bliver en vildt flot iglo. Og så smager den helt sikkert sødt. Jeg vil gerne komme ind på besøg til dig og slikke på væggene, siger Ruskum Snusk.
Jeg vil bare gerne ligge inde i den der og bare slikke helt vildt meget. For jeg elsker at slikke på sukker. Og det kan man jo godt forstå, fordi sukker smager godt. Men Ruskom Snusk har altså et usundt forhold til sukker. Det ved vi alle sammen. Han har jo sin sukkerhule. Siger han. Det må du ikke sige, det er hemmeligt. Det er det ikke nogen, der må vide. Nej, det glemmer jeg hele tiden, jeg ikke må sige. Se, jeg rundede bare lige den der, så i tilfælde nogen, de skulle glide på isen og falde, så det ikke får spidsen lige i hovedet og slå hul i panden. Det er blevet en pyramideiglo. Den er ret flot. Vi skal faktisk bruge nogle istapper. Og se, det har jeg lige her. Det er noget julepynt. Fordi det er en sej iglo. Der er simpelthen omvendte istapper på den. Pingman, han ryster på hovedet. Gud er der ej, det er ikke omvendte istapper. Jamen, hvad er det så? Det er da spionradarer. Det er radarer, der ser og mærker, hvis der kommer ubåde i nærheden. Så blinker de. Det er ret sejt. Det er camouflage. Radar i camouflage. Sådan, og så skal vi også bruge den her. Det er nemlig radaren. Hovedradaren, den sidder her. Men det er så smart lavet, at det er næsten ikke nogen, der kan se. Og hvis det er nogen, der spørger, hvad det er, så siger man bare, jamen det er en myggespiral. For det ligner sådan en. Og så er det mini-radarerne her. De mindre ubåde. Så har vi lavet Pingmandens hus. Så sætter vi det lige over på Pingmandens ø. Yay, råber Pingman. Mit eget hus. Han er lige blevet færdig med pølse, så han hopper ned fra toilettet, over på den øverste bakke, og så ned ad kælkebakken. Det er et fedt hus. Det er jeg glad for. Det er bare super, råber han. Jeg vil ind og sove nu, jeg er træt. Og der har perfekt beliggenhed. Jeg kigger lige ud over havet, så jeg kan få øje på, om der kommer julespioner. Tak for det. Selv tak, Pingman. Men Sukkerpia, hun stønner. Igen har man ikke slået brættet ned på toilettet. Og med det siger jeg tak for i dag. Nu skal jeg også op og pølse. Vi ses i morgen til noget nyt byg. Hej.